Har du tændt det? Ja. Hej. Hej. Ja. Jeps. Hej og velkommen til vores første video. Jeg hedder Patrick. Det er Mikkel. Hvad så? Og Thomas. Fuck af. Jeg lige pingo med. Hvorfor så? Du skal ikke løbe om hjørner med mig, bror. Så viser vi rundt her i Kolo, ikke? Vi kan starte udenfor. Kan I se noget? Ja. Der, ikke også? Der er vores hæk. Prøv at se, trinene, de er overhovedet ikke lige høje, hvis I kan se det. Altså, det er pænt nøjere, ikke? Og så heromme bagved, der, se, der er kammerater og venner. Vi har et toilet heromme. Det er, ja, det er et toilet. Jeg er ligeglad med. Det er ikke os, der har lavet det. Det var ham polakken, der boede her før. Så går vi lige tilbage igen. Så går vi indenfor. Så bare over her, ikke også? Her har vi en sofa. Eller filmer jeg sådan noget. Hvor er bare lige til slut? Der er en, der har spurgt mig, om jeg har fået nye Pokémon-kort. Selvfølgelig har du da ikke det. Du har de gode gamle. Skal vi smule i Netto, eller? Så er vi sgu lige på vej afsted. Hallo, er det ikke den anden vej? Prøv at være meget, vi ligner flygtninge. Du vil bare stoppe midt på vejen. Jakob, kom ind. Så er det faktisk ret fedt! Er du okay, Makke? Så har jeg lige fået hygge. Nej, det er det ikke. Skal jeg huske at have noget energi med os? Vi skal i stykke. Må vi godt stille dig nogle spørgsmål? Fordi vi kommer fra DR3. Af en eller anden grund tvivler jeg støtter ikke statsstøttede organisationer. Fuck the police coming straight from the underground. Spray pis. Nå. Ja, Ryan! Bog går live. Vi må sige tak for i aften igen. Vi ses. Vi skal nemlig tidligt i seng og op. I skole. I skole. Lev i nu! Hvad? Lev i nu. Hvorfor? Fordi jeg skulle ikke i skole.